Så skal vi have lidt triceps. Og det tager jeg som en compound øvelse, altså en flerledsøvelse, som faktisk også har meget fat i bryst og i skulderen. Men ellers er det en triceps, og det er dips. Jeg tager dem så med ekstra vægt på, for at få lidt højere belastning. Som du måske har bemærket, så er det ikke sådan særlig konsistent, hvor mange gentagelser jeg tager. Fordi efter min opfattelse, så er det ikke så vigtigt. Det der vigtigste er, at du kommer ud på kanten hver gang. Så om det er 6, 10 eller 12, det er ikke så vigtigt. Kommer du ret meget over 12, så skal der simpelthen noget mere vægt på. Kan man ikke løfte 5-6 stykker, så er der for meget vægt på. Men derinde imellem, det er ikke vigtigt.